Nå, det er også i gården nu. Lige den smule. For helvede, Kim! Så kom den fandme ind i huset. Fandme ikke ud! Du er træt af mig med dø! Det der, hvor du er her! Din fjol! Jeg lagde glemsen på bordet. Nej, jeg sagde det til dig. Jeg sagde, at du skulle gemme den her. Det er ikke noget, nej. Jo, jeg sagde, Kim! Så udgave den op i hånd! Så længe vi det her. Kim! Ro ned! Jeg skal træt af mig med det! Jeg kan ikke gøre det, ikke være med dem. Jeg kan ikke grine med. Eller hvad? For helvede, Rico! Du skal bare tage hele bordet på en gang. Ja, fordi de svarer dem ikke. Hvad der? Du så 5'erne, eller hvad? Ja, jeg tog den 5'erne. Klarede det hele med 5'erne? Ja, det gør du. Sådan. Det var da et. Bare vi nakker ham der. Fanden, Kim, hvad har vi det gjort? Ja, I har været ikke særlig gode. Det var bare den natur, den Kim. Det har hun. Er mig? Nej, jeg sidder og overvejer. Nå? Jeg sidder og tænker. Tænker. Må jeg gerne sige noget? Ja. Når du først har smidt, når du var med den sådan færdig. Nej, ikke hvis jeg bare sådan her. Jo! Nej, det er nok ikke. Jo! Du har slidt kortet. Ja, når jeg har slået den. Men ja, det gør du også lige før. Jo, lige før den. Der råbte du lige. Ja, jeg har Hvor fanden Du var ikke glad for Roligt! Tak, er du nu. Hvor fanden? Og nu tager du her. Ja, hvor er tårnet? Jeg har ingen trøjer. For helvede, du bare sagt. Jeg fandt fik det sidste. Jeg kan ikke gøre noget. Okay, prøv lige at vente. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke godt. Noget, der kan slå. Ja, det må svare. Alle korten brugt. Jeg kan fandme ikke lide det. Der er ingenting, vi kan føre. Vi siger bare, at vi er 16, ikke? Den her, er det ikke 14, det gælder det kun? Hvem fik det sidste? Det gør det ikke. Point, Kim. Jeg har sådan cirka 1 point. Okay. Det er da ikke helt så svar. Så skal du ikke prøve at holde magt, Kim. Du sidder og brokler over, og du får 1 point, Kim. Du havde 12 kort, du havde. Jeg havde 5-7. Og så sidder du sur. Ja. Hold kæft. Jeg lå Kim. Jeg kunne ikke så slappe du af, Sluk det ord.